med Facebook. Nu kommer der et lille indslag om, at Victor han skal lave noget mad, og han har jo bestemt, at vi skal have sprængt and. Og jeg tror ikke rigtig, han ved, hvordan man laver det, men har du kigget i kogebogen? Nej. Hvordan har du forestillet dig? Er det noget med noget salt og noget vand og en spand og noget? Noget, der siger bang. Nå, okay. Jamen så tror jeg da bare, at vi skal gøre det. Tror du, vi bliver mætte af det der, Victor? Hva? Ikke rigtigt. Jeg sgu ikke... synes sgu, det er lidt... Det ser lidt mærkeligt ud. Der ligger mere herovre. Ja, jeg tror, vi skal spise rugbrød. Ja. Jamen, det var så Victors madlavning. Tak for, at I så med.